Mit navn er Lena Nyhus, jeg er forkvinde for Interact Danmark, og jeg vil gerne fortælle om det samråd, der netop har været i Folketinget omkring især ulovlige omskæringer, men også de alvorlige komplikationer, der kan opstå som følge af lovlige omskæringer. Der har været en arbejdsgruppe under Socialministeriet, Sundhedsministeriet og Justitsministeriet, som gennem et stykke tid har arbejdet med og sikre bedre forhold på området. Og Interact Danmark har været i kontakt med arbejdsgruppen og afleveret en lang liste med ønsker til, hvad man kan gøre bedre på det her område, og med kritik af alt det, der går skidt, for der er godt nok meget, der går skidt. Og det er jo også noget, som ligger Folketingets sundhedsudvalg og sundhedsordførerne og retsordførerne på sinde, og det er en af årsagerne til, at Liselott Blixt fra DF, som sidder i sundhedsudvalget, havde indkaldt til det her åbne samråd. Og vi er rigtig, rigtig glade for at se, at arbejdsgruppen har taget en masse af vores anbefalinger til efterretning. Der skal være bedre registreringer af omskæringer og omskæringskomplikationer. Der skal være betydelig opkvalificering af især politikredse og anklagemyndighed rundt omkring i landet, så de forstår, hvilke omskæringer, der er ulovlige, og hvordan de kan retsforfølges, både i henhold til straffeloven og autorisationsloven. Der er tanker om at sørge for opkvalificering af sundhedsplejersker, pædagoger, lærere. Vi har også foreslået, at man kan opkvalificere praktiserende læger og kommunernes sagsbehandler, fordi der er jo en række problematikker relateret til det her omskæring. Dels er det væsentligt, at familierne ved, at der er en række regler, der skal overholdes, når man lader sine børn omskære. Og hvis man ikke følger de regler, så er det altså strafbart, det man foretager sig, både for den, der udfører omskæringen, og for dem, der planlægger og bestiller omskæringen. Og kigger vi på straffeloven, så kan det give op til 3 års fængsel i henhold til straffelovens paragraf 245, som er den almindelige voldsparagraf. Det kan give op til 6 års fængsel efter straffelovens paragraf 245, og det er så den, man normalt vil bruge, fordi der er permanent skade ved en omskæring. Og det kan give op til 1 års fængsel i henhold til autorisationsloven, det man kalder kvaksalveriparagraffen, altså hvis man udgiver sig for at være en person, der må udføre lægevirksomhed. Og alt det skal være fuldstændig slået fast. Derudover vil vi jo også gerne have, at sundhedsplejersker, læger, pædagoger, lærere, alle dem, der kommer i kontakt med familier, der overvejer at omskære, ved, hvilke komplikationer, der kan opstå, og hvilke konsekvenser omskæringer har, og tager snakken med forældrene, så de genovervejer, om de overhovedet vil de her raske børn omskære, og genovervejer, hvem der skal gøre det, hvis de vælger at gøre det. Og jeg skal lige understrege, bare så det er slået fuldstændig fast med syvtommersøm, at vi arbejder selvfølgelig stadig for, at der skal være en 18 års mindste alder for omskæring af raske børn, uanset om vi taler om drenge eller piger eller interkønnede børn. Man skal simpelthen bare ikke skære i raske børns kønsorganer. Så den beskyttelse skal vi have på plads, den arbejder vi på, men som et skridt undervejs arbejder vi altså på at sørge for, at de allermest groteske omskæringsskader bliver undgået ved at sætte hårdt ind over for de her illegale omskæringer. Og så kan man spørge, hvor mange illegale omskæringer foregår der om året? Kigger vi på Styrelsen for Patientsikkerheds tal, så estimerer de, at der bliver omskåret ca. 2.000 raske børn, drengebørn, om året. Men der blev kun i 2021 registreret 1.021 omskæringer, så det vil sige, at halvdelen af dem ved vi ikke, hvordan bliver foretaget. Nogle bliver måske foretaget i udlandet, og nogle bliver måske foretaget illegalt herhjemme. Fra Interact Danmarks side estimerer vi så, at tallet er betydeligt højere, fordi vi regner nemlig også forældre med, hvis de har omskæringskulturel baggrund, men begge parter har dansk pas. Vi forestiller os ikke, at
omskæringstraditionen magisk ophører, fordi man får et rødbedefarvet pas. Der skal nok lidt mere til. Vi forestiller os også, at det sagtens kan tænke sig, at et barn bliver omskåret, hvis den ene af forældrene har omskæringskulturel baggrund, men ikke den anden. Det ved vi nemlig fra mange familier, at omskæring ofte er en tradition, der bliver videreført, selvom det er familier med blandet kulturel eller religiøs oprindelse. Så det er mange børn potentielt, det her handler om året. Det er måske langt, langt, langt over 1000 børn, der drejer sig om året. Så det skal der sættes ind over for. Det er alle de gode nyheder. Der, hvor vi så bliver lidt mere påholdende med, hvad der sker, det er, at sundhedsministeren og justitsministeren, og dermed også socialministeren, som så ikke var til stede ved det åbne samråd, at de varslede, at de påtænker nogle lovændringer. De vil gerne ændre autorisationsloven, og de vil gerne ændre serviceloven, sådan så det aktivt bliver nævnt, at ulovlige omskæringer er ulovlige, og at det aktivt bliver nævnt, hvad straffen skal være i henhold til især autorisationsloven. Og det lyder jo alt sammen meget godt. Men sagen er, at i øjeblikket, der er alle lamesangreb, altså alle skader på raske mennesker, som ikke indgår i et behandlingsformål, de er ulovlige. Og dermed er omskæring af raske børn, uanset om de er drenge eller piger, også ulovlige allerede. Sådan er det faktisk i henhold til gældende straffelov. Og i dansk lovgivning er det normalt sådan på alle andre områder, at hvis noget er ulovligt, så er der ikke dele af det, der er tilladt, med mindre det aktivt står i lovgivningen, at lige præcis de her punkter er undtaget. Og der er omskæringen lidt anderledes, fordi omskæringen er aldrig blevet retsforfulgt, selvom det for så vidt, sådan som loven er formuleret, har været ulovligt lige fra starten, da loven blev vedtaget. Til gengæld er man jo så her i de senere år begyndt at lave vejledninger fra styrelsen, først for Sundhedsstyrelsen og siden for Styrelsen for Patientsikkerhed i, hvordan man skal omskære raske børn på en forsvarlig måde. Og det er jo lidt mærkeligt at lave vejledninger i noget, der faktisk er strafbart og ulovligt. Men det, der så opstår med de her vejledninger, det er en situation, hvor man skaber en gråzone, hvor man på sin vis lovliggør noget, der er ulovligt. Så vi har egentlig ikke reelt lovlige omskæringer i Danmark i dag, ifølge det, der hedder hard law, altså straffeloven. Men vi har reelt noget, der er en slags lovlige omskæringer ifølge soft law, altså vejledningerne fra Styrelsen for Patientsikkerhed og før i tiden fra Sundhedsstyrelsen. Hvis nu det er sådan, at Justitsministeriet, Sundhedsministeriet og Socialministeriet kommer igennem med den her nye plan, så er der en risiko for, at de vælger en formulering i deres lovændring, som gør, at omskæringer pludselig, altså hvis de følger vejledningen, aktivt bliver lovlige og går hen og bliver hard law, fordi de er nævnt i lovgivningen. Det vil sætte raske børns rettigheder betydeligt tilbage, og det er vi meget bekymrede for. Så mens vi jubler over alle de styrkelser af beskyttelsen af børn, som Justitsministeriet og Sundhedsministeriet og Socialministeriet lægger op til, så er vi også samtidig meget bekymrede for, at man skulle vælge at gå hen og lave lovgivning, der faktisk stiller børn dårligere og tager deres ret, deres grundfæstede, konventionsbeskyttede ret til deres egen krop fra dem. Så det er et af de områder, vi kæmper videre på i den næste tid, og det er ikke det sidste, I har hørt fra Intact Denmark i det her spørgsmål. Tak fordi I lyttede med.